Jeg blev sådan set lige overbevist til at stemme det, jeg gjorde, så jeg ved ikke særlig meget om det. Jeg tror ikke, jeg havde været at stemme, hvis at bussen ikke var parkeret derude. Det, at bussen er her, det gør helt klart, at der er nogen, der tager initiativet til at rent faktisk komme ud og stemme, fordi jeg tror ikke, der er så mange, der ved, hvor de ellers skal. Altså, der er nok nogen, der ved, hvor de skal tage ind, men jeg tror bare, det giver det ekstra initiativ til nogle af eleverne. Jeg interesserer mig egentlig ikke super meget for det, hvis altså... Fordi jeg tror egentlig, jeg har tænkt sådan lidt, min enkelte stemme, den gør ikke nogen forskel-agtig. Jeg prøver at appellere lidt til de unge, og altså prøve at komme i gang med nogle emner, som måske interesserer de unge lidt mere. Det er i hvert fald lige det bedste, jeg kan komme i tanke om.